Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er min første video, jeg lægger ud på YouTube om, hvor jeg er på selv, ikke? Jeg ved ikke helt, hvad jeg vil lægge ud på min YouTube. Det er sådan set derfor, at jeg ikke har lagt noget ud på den her lige for tiden. Så jeg tænker, i stedet for at bare lægge et eller andet ud, så vil jeg lige sådan en velkomstvideo. Jeg ved ikke, hvad jeg vil lægge ud, så hvis I er så søde at skrive ned i kommentaren, hvad I vil se på min YouTube-kanal, og ja. Og så fordi, så er der en ting, jeg selv har tænkt på at lave. Det er en vlog her på mandag. Fordi, nu skal I høre, jeg skal til sådan et arrangement, pre-event med City Boys på Hovedbanegård. Og så har jeg tænkt mig at lave en videoblog, hvor jeg filmer fra når jeg tager toget og til at tage hjem. Men jeg laver nogle små klip og sætter dem sammen, og så vil jeg lægge dem ud på YouTube. Og så kan I også følge mig inde på Snapchat og følge med på ting, jeg lægger op. Og mit Snapchat-navn, det kommer til at stå her. Og så må jeg også meget gerne følge mig på Instagram. Jeg har 3 profiler, og de kommer til at stå her også. Så vil jeg blive så glad, hvis I gad at subscribe og like. Det var bare den video, jeg ville lave til jer. Vi ses!